du er ikke min hoved. Yay. Customize. Break a friend. Et eller andet sted, og nu når jeg kigger tilbage, så er han på en anden sted i sengen. Play multiplayer. 2 Act 1. Bro! Hvad mener du? Den lader mig jo ikke gå ind i en server, for den siger ikke noget andet. Okay, det skal være... Det er bare sådan et game. Yeah, hvorfor var der så mange? Okay, jeg tror min hund gider gå ned til gulvet. Puppy! Bro, nej, du er ikke min hund. Nej, jeg mener nej. Du er glad. Hvad? Jeg mener det. Shut up! William, bare for at sige, det er Withered Foxy. Okay, det var bare instant. Hallo. Foxy. Hvor hurtig er han? Vent, bare shout. Men man kan gå efter mig. Nå, nej, vi kunne. Han mover ikke. Han mover ikke. Han mover ikke. Jeg kan ikke shout for Han mover godt nok ikke. Jeg shout. Okay. Det her ikke. Jeg håber ikke. Bro. Han kan ikke. Alexis, så tror vi gjort det dårligt. Okay, Foxy. Bro, jeg troede, jeg skulle gøre det der sidewalk til, men nej, han gik bare sådan ind. Jeg har en key. Car key. Wow. Jeg bare... Hvor er han? Er han indenfor? Nu går han hurtigt, faktisk. Nå, han aktiverer sig ikke med mig. Hvad? Så gør jeg lige så. Okay, bare for at sige, det her kan du ødelægge videoen, du bare ved at gå ind i. Okay. Jeg er altså... Vent, jeg skal stun ham. Jeg stunner dig for. Hvor end du er han? Jeg kan ikke bruge den. Og jeg fik en crowbar. Hvad var det for noget? Jeg kommer lige om lidt. Åben. Nej, du gør fucking ikke. I hate this shit. Can you stop? Jeg ved godt. Jeg er tilbage. Jeg skulle bare give hunden til min mor. Hvor det ser ud til, at han har lyst til at være sammen med mamma og ikke med der. Yo, what the fuck is that shit? Okay, jeg ved godt. William, efter det her, eller måske i morgen, eller et eller andet tid, bare har du lyst til at spille Fortnite. No! Nu kan man serve revive. Det er goofy. Så, man kan også køre sådan, man kan drive. Hvad skal jeg bruge den orange til? Kan vi sprint? Vent, hvordan sprint? Bare lige fik knappen til at sprint. Hvem flyvede han lige op i luften? Jeg så street. Bare lige fik knappen.
Jeg tror ikke, jeg kan sprinte bil. Jeg er cool. Okay, så gør vi bare det her. Jeg går ind i huset. Oh my god! Hey. Wow. Kan du ikke bare gå ind til basen? Nej, vi kan ikke gå ind. Jeg Nej, nej, nej! Han flyver! Han er i Jeg så... That's going crazy! And got backflips! Damn! Jeg så dem bare gøre backflips ind til vinduet. Og vi lavede noget der faktisk scary. Jeg bare... nej, jeg er okay, gå efter mig. Okay, yes! Han kigger for... vent nu. Tak, jeg blev lige opskrevet. You must find hidden spots in each room to get into the next one. Okay. Det er lidt fint. Og hop ud af vinduet. Så kan vi åbne døren. Her. Men er det ikke her, hvor han går efter os ind? Nu når jeg tænker over det. Du ved godt, her hvor han lukker os ind. Der hvor han lukker os ind i basen for 3 år. Jeg blev jumpscared. 2 måneder, du ved godt. Nej, pas på, han går efter os. Bare fordi det er her, hvor han går efter os i den ryggen. Dun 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 dun. Se, men new mod. Du kan se en video af mig, der bare løber rundt. Men hvad kaos? Ja, William! Og jeg kan lige 2 player, for jeg kan ikke så skal de hurtigt sætte en same speed, eller andet. Right, hvor er du hen? Der. Right. Spanklik invite. Der er 4 af os! Der er 4! 2 rubine. Okay, det er der bare så. Nu er der bare det. Okay. Og så er det bare, hvor du ser, at 2 af mine accounts, der er ligesom, hallo. Det vil bare være hilarious. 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 Robot. Yay! Hey! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Okay, nu tror jeg forstår, hvorfor den sagde same speed, fordi vi har... Same. Ja, fordi vi to har... Vi sådan... Dig og mig har same speed som Red Bear. Her nu er jeg hurtigere end dig, Red Bear. Red Bear, hvorfor er du stået? Men vi kan egentlig flyve op, kan vi ikke? Ja, hvis du har set det der... Der var bare sådan freaking... Holy shit, den er hurtig! Ja, jeg hoppede op. Baby! That's what I'm talking about. Woo! Jeg ved ikke, hvad... Okay, jeg er inde i... Yes! Nej! Vi har brug for range. Jeg kan ikke huske den her act. Jeg håber bare ikke, så var han. Nej, jeg ved godt, hvorfor du kan ikke... Alexis, så du det der? William, jeg ved godt... Alexis, jeg fik keen! William, nu ved jeg godt, hvorfor du kan ikke huske det act. Du får i den anden act, sådan act 2, så burde det ikke at være den samme hus. Men det er bare den samme hus, som act 1. Og i den anden act, hvis du kan huske, så er husen lidt større. Ole! Same shit, same poop. Same. Hvad? But different. You gone tweak. Man skal åbne den vej. Hvorfor Fred bliver ovenpå? Hey! Nick. No. Whoa! Jeg har en car key, am I stupid? Ja. Ja. Gå ind til vinduet. Ja, jeg ved godt, det der er mærkeligt ting. Okay, tak for det. Wow! Okay, jeg drukker en her, hvis jeg kan.
Bro. Jeg må droppe det. Og jeg kan se ham. Han gør backflips. Det gør han godt nok ikke. Hey. Backspin. Og du kan være, jeg får bare crowbar. Her. De der ting. Og nok ting i dør. Hallo, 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 hallo. Ja, jeg bare sådan. Hallo, hallo, hallo. Hvorfor lader den mig ikke sådan? Den lader mig ikke tage den her bitch. Alexi, gå ind til døren. Goddammit. Jeg mener ikke til at gå ind til døren. Og du har faktisk gjort det. Nu har jeg 2 crowbars. Jo, det kan man ikke. Det kan man godt nok ikke, okay. Okay, Jeg tror vi get out. Se! Vi har opened the front gate. yay! The front gate. Vi er The front fri. gate! Woo! Vi er gratis. Vi er fri. Nej, ham der. Så hvis det er gratis, så tror jeg ikke mere, vi er fri. Bare bro, act 3. Bro, det er literally det opposite. Jeg glemmer fucking alkid. Okay, jeg skal bare lige gøre noget. Body size 2. Nej, ikke act 2. Fuck. Act 3. La det er ikke der står det. Den her mod kommer Nej. Nej. Hey! Bare shout. Hvorfor er det altid her? At vi er ikke... Vi er ikke 2, Alexis. Det er godt, du er ikke bagved husen. Bagved husen skal Vi er... Nej, vi er faktisk ikke i Act 2. Der er nogle pegne. Nu er jeg en crowbar. Jeg fandt en safe spot, og jeg håber... I like mig, jeg sagde bare... Det var ikke engang ham der, det var fucking Goofy mand. Jeg ved ikke, hvem han er. Det var ikke Fred, det var Amblo. Hvad? Det er Blue! Hvorfor har han en Coca-Cola i hånden? Okay, han har. Hey! Men han kan ikke komme herop. Jeg kommer herop den anden vej. Så der ikke sker noget til mig. Kort. Toilet seat. Car keys, car. Jo, Fred. Nothing. This is pee poo poo. Yeah. We like when a game is pee poo poo. Oh shit. Hey William, har du fundet ud af? Nej, jeg ved godt, hvad jeg gør det. Nu har jeg lært det. Nej, du kommer ikke.
Har du fandt ud af, hvad man kan gøre? Ja da! Ja! Du har fandt ud af det? Okay, tror vi på. I do not know. Det måtte er... Tør! Troller. Det er det, jeg hørte dig sige. Hvad? Hvad? Danke. Nu er jeg bare i det der tog til. Yes, jeg fik train. Jeg er også drinky. William, er du klar? Hop der, vi skal... Men hvad? Kan du se, hvad jeg gør? Åh, nej. William, kig op. Se, hvor jeg er hen. Hvad fuck? Hvad fuck gør det her? Oh shit. Trainen er sådan lidt useless, tror jeg. Jeg føler, at trainen... Hvad gør... hallo. Train. Og så der er en red key her, og jeg kan ikke pick den op. Hey, William. Har du red keyen? Har du red Vil du keyen? køres? Har du... Kom her. Okay, hvor er den hen? Hvor sagde du, det var hen? Men hvad? Jeg fik den. Hvor var den? I can finally win the game. Okay, så kom vi bare. Nej.